Du har bare én ting under absolut kontrol. Tankene dine, behersk dem, og ingen kan stoppe dig. Det, som skiller dig fra sejr, er ikke verden derude. Det er mønstrene, du tillader inde i dig. Muligheder går tabt gennem reaktioner. Sejre opnås gennem bevidst stilhed. Vil du forvandle smerte til modstandskraft og frustration til drivstof? Følg med. Dette starter nu. Find frem papir og pen. Hvis du er leg af å blive dræt med af meninger, provokationer og hastværket et af å reagere, er dette øjeblikket for å lære og bygge et urokkeligt sind. Det handler ikke om at lade, som du ikke bryr dig. Det handler om at træne hovedet til at svare med hensigt, ikke impuls. Her vil du forstå, hvordan emotionel kontrol, daglig disciplin og stille udholdenhed skaber resultater, ingen forventer. Du styrer ikke vejret, ikke kritikken, ikke hvem som vælger at angribe dig, men det findes noget, ingen kan tage fra dig, hvor du placerer opmærksomheden din. At vælge tanken er at vælge skæbnen. Indre autoritet er at bestemme, hvad som får næring i dit sind. Når du tager ejerskab over det rummet, har ingenting og ingen magt over din ro, dit fokus eller dine handlinger. Det er udgangspunktet. Stilhed er ikke apati. Stilhed er rustning. Mens mange bruger energi på at forklare, se og forsvare hver mening, investerer de, som kommer videre, den tiden i at finindstille strategier. De observerer, bearbejder og handler først etterpå. Stilhed beskytter energien din og multiplicerer effektiviteten i din respons. Når den kommer, er den præcis. Lær at spare ord til øjeblik, som virkelig betyder noget. Hvad får nogen til at stå op tidligt, studere mens alle andre sover og holde ud, når belønningen udebliver? Selvdisciplin. Disciplin er ikke straf, det er praksis med hensigt. Det er den usynlige broen mellem intention og resultat. Du kan have talent, strålende idéer og information. Uden disciplin materialiseres ingenting. Disciplin er daglig træning, som omformer intention til arv. Hvordan undgå at reagere i øjeblik af sinde? Hvordan stå imod umiddelbare fristelser? Her er 3 enkle, effektive handlinger. Pust og udsæt. Tæl til 15, før du svarer. Gennemfør et raskt checkpunkt med 3 spørgsmål, før du handler. Bringer dette mig nærmere målet? Tjener dette mit formål? Er denne reaktion irreversibel? Før op intense reaktioner i en dagbog. Skriv, hvad du følte og hvorfor. Disse små praksisne træner sindet til at svare med valg, ikke impuls. Styrke er ikke fravær af følelser. Det er evnen til at vælge, hvordan du bruger følelserne. Sinde kan være handlingsenergi, når det kanaliseres. Angst kan blive fokus, når det struktureres. Et disciplineret sind omformer impuls til strategi. Husk, forskellen mellem den, som snakker, og den, som handler, er, at førstnævnte kaster bort energi på forestillingen, mens sidstnævnte investerer den i resultat. Mens mange søger scenen, bygger de store bakkulissene. Den, som træner i mørket, får lyset. Læsing, stille praksis, studie og emotionel træning skaber en usynlig karakter, som, når den bliver testet, ikke bryder. Den forvandler. Konsistensen ingen ser, er det, som afgør, hvad som senere beundres. Gør det usynlige arbejde til din prioritet. Når de angriber dig, læg mærke til dette. Aggressionen siger mere om angriberen end om dig. Kritik er ofte et udtryk for andres frygt. Et forsøg på at formindske nogen, som minder dem om det, de ikke havde mod til at søge. Ikke forsvare dig i panik. Svar med resultater. Stilhed og udholdenhed er de bedste forsvar. De tømmer angriberen for kraft og viser din styrke. Jeg vil give dig en praktisk ukavutfordring. Prøv taktisk stilhed. I de første dagene, tæl hvor mange gange trangen til at svare på en provokation opstår, og du vælger at tie. I de næste dagene, erstat reaktion med en produktiv handling. I stedet for at svare på en kommentar, brug 15 minutter på en opgave, som bringer dig nærmere målet. Noter ændringer i energi, fokus og humør. Stilheden lager et indre støjniveau, som afslører prioriteringer. Udholdenhed er successens stille lov. De fleste giver op ved det første hindret, det andre eller det tiende. De, som vinder, er de, som fortsætter, når det ikke længere synes at give mening, fordi de forstår, at ægte mirakler sker for dem, som ikke stopper. Du ser kanskje ikke resultater nå.
Det kan virke som ingenting end at se, men hvis du fortsætter, vil noget videre frem give etter. Ikke af flaks, men fordi livet bøjer se for dem, som insisterer med tro og disciplin. Smerte er ikke fienden, det er råmateriale. Den, som flygter fra smerten, gør den varig. Den, som møder den, former den. Smerte uden konfrontation bliver lidelse. Smerte mødt bliver modstand og karakter. Spørg dig selv, hvad kræver denne smerten af mig i dag, for at jeg ikke skal vige i morgen? At konfrontere ubehag er en investering for at villige til at gøre. Derfor bliver resultatene dine. Byg vaner, som beskytter sindet dit. En kort morgenrutine på 30-60 minutter med bevægelse, læsning og daglig planlægning skaber et urokkeligt fundament. Praktiser mikrovaner. 2 daglige handlinger knyttet til målet dit. 20 minutters studie, 10 minutters meditation eller pustearbejde. Ha' en ukendelig gennemgang på 15 minutter for at justere mål og fejre små sejre. Små gentagelser former mentale muskler. Spektakel tager på fokus. Jagten på bekræftelse tapper energi og visker ud formålet. Foretræk og handle, mens ingen ser. Anonymitet bygger imperier. Scenen giver flygtig applaus. Den, som lever for åbligt sæt, kaster bort værdifuld tid, som kunne været investeret i fremgang. Forny prioriteringen af dine. Mindre spektakel, mere udførelse. Har du faldt og tænkt at give op? Har du grådt alene og alligevel rejst dig? Den erfaringen har formet dig. Mange giver op, når de er et skridt fra succes. Du kan være akkurat der, sliden i mørket, uden at se vejen. Men det du plantede i stilhed, begynder nå at slå rot. Det som i dag virker usynligt, vil blive beundret i morgen. Gå et skridt til. Hvis du ønsker respekt, slut at bøje dig for andres godkendelse. Respekt vokser fra holdning, ikke forklaring. Den, som ved, hvad han eller hun vil, trænger ikke retfærdiggøre. De går videre. Folk forstår kun så langt deres rækkevidde strækker se, og du er ikke her for at passe ind i andres forståelse. Du er her for at bygge din egen vej, selv uden applaus. Den kulden folk kritiserer dig for er rustning. Du mistede ikke sjælen din. Du blev selektiv. Du lærte at ikke acceptere emotionelle smuler, og trække dig uden skandale, og beskytte freden som noget hellig. Verden kalder det kulde, men du ved, det er modenhed, selvrespekt og overlevelse. Den, som har grådt for mye alene, lærer at ikke lade sig rokke af enhver storm. Livets prøve afslører, hvem som er klar for store ansvar. Du vil blive ignoreret, afvist. Du vil jobbe i stilhed, mens ingen tror. Og du kan tænke på at give op. Dette er ikke slutten, det er prøven. Først efter prøven kommer belønningen. Jo stærkere din modstand er, desto mere storslået bliver sejren. Rolig udholdenhed bryder flere barrierer end demonstrationer af styrke. Din ro irriterer dem, som lever i kaos. Din disciplin frustrerer dem, som prokrastinerer. Din stille udvikling afslører andres svaghed. For at blive fast, fokuseret og stille. De støjende ønsker scenen, de stille bygger imperier. Verden tilhører dem, som ikke mister modet, som observerer, før de handler, og som selv med varmt blod svarer med ro og klarhed. At mestre impulsene dine er at mestre omgivelsene. I en verden, der alle reagerer, skiller de, som tænker, før de handler se ud. De fleste eksploderer, klager og saboterer sig selv i et øjeblik af sinde. Du lærte at puste, at pause og at handle med hensigt. Det gør dig sjældent respekteret og ja, frygtet. Fordi ægte kraft ikke er at lage brok. Det er at forblive centret, mens verden falder sammen. Du kan føle dig alene på den vanskelige vejen, men du er ikke alene. Det findes en usynlig minoritet, som står op tidligt uden at blive set, som kæmper for et formål uden applaus og som bærer stille ar. Disse er dem, som uden fanfare forvandler disciplin til resultater. Du er en del af den minoriteten. Det kommer et punkt, der ingenting betyder mere end din mission. Du mister interessen for tomprat, distraktioner og andres meninger, fordi du nu er besat af fremgang. Denne tilstand skaber legender. Et defineret formål fortærer frygt, latskab og tvivl. Det, som var ofring, bliver rutine. Det, som var tungt, bliver naturligt. Til slut taler resultatene. Verden kan ignorere indsatsen din i begyndelsen. Kan håne dig. Kan lade dig være alene.
Men ingen ignorerer resultater længe. De, som lå, lærer senere.